Konflikttrappen er en model, der skal vise, hvordan en konflikt kan eskalere, hvis man bare lader stå til. Det her med at lade stå til, når man oplever noget, man ikke er enig i, oplever andre bliver udsat for noget, man ikke synes er fair, det fører ingen vegne hen, det fører blot til konflikteskalering. Det at kunne sige til og fra vises ved, at man på konflikttrappen trin 1 har uoverensstemmelser. Uoverensstemmelser er det, der sker i hverdagen. Engagerede mennesker bliver uenige om, hvordan sagerne skal løses, hvem der skal gøre hvad. Det er fuldstændig naturligt. I sunde organisationer, som har en konstruktiv konfliktkultur, så får man talt om tingene. Folk melder ind, hvad de føler og tænker omkring de enkelte ting. Man tør snakke om det, der også måske er følsomt. Så ærligheden er der. Man tror på, at man kan have en åben dialog, en tryghed i det. Men det er selvfølgelig, kan være sårbart nogle gange at kræve mod, men det er det, der skal til for at blive på trin 1. Hvis man ikke får gjort det, eller den, man gør det til, eller de, man fortæller det til, ikke tager det op konstruktivt og seriøst, så kan man komme op på det, der er trin 2. Der er det ikke handlingen længere, man generes over. Der er det personen. Der er det dem. Det er os. Det var ham, der gjorde det. Lige der skal man være vaksom. Lige der er konflikten begyndt at eskalere. Så jeg har sat en stiplet linje, der handler om den vigtige grænse. Når man opdager med sig selv i samtalen med sin partner, når man cykler hjem fra arbejde, at man irriteres over en person, skal man vide, at man er på vej op ad konflikttrappen, og skal altså gå ned på trin 1 igen og fortsætte samtalen om det, man ikke synes var i orden. Hvis man ikke får gjort det, risikerer man, at problemet vokser yderligere. Det er trin 3. Nu begynder man at holde øje med alt det, der er forkert ved den anden eller de andre. Man lægger mærke til, hvordan de møder lidt sjasket og tjusket ind på arbejde. Man lægger mærke til, det er lige før man lægger mærke til, hvordan de trækker vejret, når de spiser deres frokost. Men problemet vokser, der går meget i vejen. Det er en naturlig proces, fordi der er vi ved at skærme os om, at de er de dumme, vi er de gode. Og derfor er det vigtigt at bringe skyts ind til, hvorfor de er så inkompetente, alt muligt, hvad vi kan synes om andre mennesker. Problemet vokser. Det er et farligt sted at være, hvis man ikke der tager sig selv i nakkehårene og bevæger sig ned ad konflikttrappen og tænker, jamen hvis de vidste, hvordan jeg havde det med det, ville de nok ikke gøre det. Eller hvis jeg var mere tydelig, så tror jeg måske også, at jeg kunne få forandret noget. Det er ikke sikkert, at de andre, man har den her konflikt med, er på vej op i konflikttrappen, de kan stå på trin 1 og have det nok så hyggeligt. Fordi det er jo ikke, at det er jo nødvendigvis altid, de kan se det på folk, at problemet er, at vi er oppe på en 3, og problemet er vokset. Hvis man ikke får gjort noget der, så giver man op. Ikke med at tale med vedkommende eller de andre. Man kan få det, der hedder en pseudo-harmoni her. Vi kan tale om alt muligt andet, bare ikke det, der reelt generer os. Samtalen omkring det betændte emne er opgivet. Opgivet, fordi man ikke føler sig hørt og forstået. Opgivet, fordi de ikke gør noget ved det. En super vigtig grænse, fordi derfra er konflikten ukontrollabel. Ved at ikke at bevare en dialog om det, man er uenig om, har man risiko for at fortsætte op på trin 5. Trin 5, der ligger sladderen og brokken. Det er der, vi samler vores fæller, dem der synes det samme som os om personen eller den anden afdeling. Der, hvor vi går rundt og sladder og siger, synes du ikke, det er mærkeligt, at de aldrig gør bla bla bla, hvad man nu synes, og de andre siger, jo, det synes jeg også. Og på trin 5, der ligger vi og hygger os. Vi er enige, alle er enige der, og skulle der komme en forbi, som ser dem, vi synes er de dumme, dem vi er i konflikt med på en anden måde, jamen så gider vi bare ikke høre på dem, fordi de ødelægger det billede, vi er ved at skabe. For der er nemlig i den her eskalering af konflikten en indbygget mekanisme, der gør, at vi bliver mere og mere smalsporet i vores syn på de andre. Vi vil hele tiden bekræfte sig, de er dumme, de ryger over en idiotkasse. Ligegyldigt hvad de gør, så synes vi, at de er idioter. Og det går op til den åbne fjendtlighed. Vi bliver jo godt bekræftet i det på trin 5. Der er så mange, der synes det samme. Eller i hvert fald ikke siger fra. På trin 5 har vi også dem, som er neutrale. De understøtter faktisk, at konflikten eskalerer. For neutralitet findes altså ikke her. Det gør den ikke. Enten er man antikonflikter og siger fra, og siger, har du sagt det? Tror du, de har forstået det? Sådan ser det ikke. Men jeg synes ikke, vi skal have det sådan her på arbejdspladsen. Og hjælper nedad. Hjælper dem, der er oppe på konflikttrappen, nedad ved at genetablere dialogen. Men hvis det ikke sker, så går man op på en sekser. Det er der, hvor det er åben fjendtlighed. Det er der, hvor man lige pludselig kalder en anden øgenavn. Det er der, hvor man kan sidde til et ledermøde og skændes højlydt. Det er et rædsomt sted at være, og måske er det nærmest der første gang, den man er i konflikt med, opdager det, fordi
man jo har haft en pseudoharmoni, jamen vi har jo talt sammen, men bare ikke om det. Og det ender ud i sådan et dårligt arbejdsmiljø og arbejdsklima, at der sker en polarisering mellem parterne, at en bliver sagt op, eller en vælger at gå fra. Så det er konfliktens natur, det her, at den eskalerer, hvis man ikke gør en aktiv indsats for at gå ned af den her trappe. Er man selv på vej ned ad trappen, så skal man huske at få dem med, man har efterladt på trappen. Så har man siddet og hygget sig på trin 5 med alle dem, der synes det samme som en selv, så for at man kan få konflikten løst, så skal vi lige have de andre med ned på trin 1.